En-til-en coaching. Det er en fantastisk måde at få testet dig selv af på. Du har af mig ubetinget en hel dag. Og med en hel dag, der mener jeg 6 timer. Og det kan være, at du tænker, at 6 timer, det lyder ikke af meget. Men jeg kan godt love dig for, at når de 6 timer de er gået, så kan du ikke rumme mere. Jeg elsker at være ude hos dig og coache og se dig vokse i styrke, i glæde og i lys i øjnene. For det er, hvad der plejer at ske i en coaching, i en en-til-en coaching. Der sker det, at hvis du tænker, det kunne jeg godt tænke mig, så kontakt mig, og så finder vi en dag, hvor det passer. Og hvis ikke du har lyst til, at det skal være hos dig, så kan vi også godt være her i min klinik, her i Emmas Hjerte. Jeg forbereder mig med at lave din mappe klar, hvor du får en masse grundmateriale. Og jeg forbereder mig også energetisk, således at jeg er i stand til at guide dig på lige nøjagtigt den måde, som du har behov for. Og det er det, der er plads til i en coaching, frem for hvis du var på et hold, hvor at jeg som lærer skal koncentrere mig om flere på én gang. På sådan en coachingdag, der lærer jeg dig grundteknikken i telepatien. Jeg støtter dig undervejs i øvelser, og jeg tilbyder dig at kigge på de udfordringer, som du har. Det vil sige, at jeg har mulighed for at læse dig med telepati og clairvoyance, og hjælpe dig med at se det, som er dine største blokeringer, og som du har behov for at arbejde på. Hvis ikke du har blokeringer, så er det jo helt fantastisk, og så kan jeg jo blot skubbe dig kærligt videre. Men langt de fleste, jeg selv inklusiv, og alle dem, jeg møder på min vej, har en eller anden form for blokering i os. Og det er, fordi vi er mennesker. Der er ikke noget galt, det er ikke fordi, vi har gjort noget forkert. Men vi har opbygget os nogle forskellige blokeringer igennem livet, ud fra holdninger og for de autoriteter, der har været omkring os, som har fortalt os, hvordan vi skal opføre os og være som ordentlige mennesker her i livet. En-til-en coaching er en meget intens dag, og du skal forvente at være træt, når jeg går fra dig. Men det er også en spændende dag, og det er en dag, hvor du kan forvente, at der kommer til at rykkes ved nogle ting i dig. Du kan også benytte dig af muligheden ved, at du har mig ubetinget, til at spørge ind til nogle ting, som du har brug for at vide mere om. Det kan være i dit liv, det kan også være i din barndom, din fortid. Det kan også være noget omkring tidligere liv, som du måske har behov for at dykke lidt længere ned i. Men vær opmærksom på, at det er selvfølgelig telepatien og dyrene, der har størst fokus denne dag, og dit arbejde med dem. Men der er plads til dig, for det er dig, der er i centrum her denne her dag, og jeg holder enormt meget af det. Så hvis du er i tvivl om noget, så kontakt mig. Hvis du tænker, at det her kunne være enormt spændende og interessant, så ring eller skriv, og lad os snakke om det, og så ser vi, om ikke vi kan finde en god dag, hvor det passer os begge to. Men jeg håber, vi ses.